Der var engang en munk, der hed Ibrahim. Han var vokset op i et kloster. Ibrahims mor ham havde boet ved siden af klosteret i 14 år, indtil hans mor døde. Ibrahim blev munk, da han var voksen og arbejdede som skolelærer i klosteret. Ibrahim blev 29 år, og de holdt fødselsdag for ham. På hans fødselsdag blev han forelsket i en nonne, men Ibrahim vidste, at man ikke måtte få en kone, når man var munk. Nonnen hed Maria var forelsket i fiskeren. Ibrahim opdagede det en dag, da Marie kyssede fiskeren på munden. Abden så det og blev rigtig sur på Marie. Fy, skam, ud! Sagde Abden. Angående fiskere måtte han aldrig mere vise sig på deres grund eller fiske i deres sø. Ibrahim blev fortabt over, at Marie blev smidt ud af klosteret. Ibrahim rejste bort, fordi at klosteret mindede ham for meget om Marie. Efter nogle år væltede det med børn, der ville gå i skole på klosteret. Der kom blandt andet en lille speciel pige, som var en kineser. Kineseren hed Liao. Liao var en sød lille pige, men ingen kunne forstå, hvad hun sagde. Hun kunne godt forstå dansk. Nogle år efter var børnene for gamle til at gå i skole. Nonnerne og munkene stod ude for en af stien og vinkede farvel til alle børnene. Slut.